dem op. Så smider vi lige op. Jo, der er masser af Spil nu den bold. Spil nu. I skal altså blive bedre til at spille hinanden. I skal blive bedre til at spille hinanden. Der er lidt for mig klister. Sørg for dine taklinger. Så får du igennem dine taklinger der. Ikke den der med at trække dig derinde. For det henvender sig også rundt. Træk igennem. Skub op. Og så lige sikre afleveringen. Dem skal vi altså styr på, for du kan godt. Du overtænker det. Jeg ved ikke, om du tænker på det næste træk igen. Herude, det var meningen. Ja, men den der, vi må simpelthen ikke spille ud af linjen. Så for, at de bare, du skal bare lige lave den der med indersiden, og så heroppe, den må du lige lidt skrue i, så bare op, eller bare en hård inderside. Så vi får dem i fødderne der, så vi kan køre videre på dem. Og ellers, hele tiden kig op. Mange gange så har du meget mere tid derinde, som du tror. Især i dine afleveringer. Så du ikke laver de der paniske bare sparker væk, eller med højre ben. Når bolden den så kommer, og er stadig luk, når bolden den kommer, det vil være, hvis vi bare hernede, så det kommer her, fordi Ja, og så skal han have en. Og prikke. Og længere træk lidt. Skal tro noget mere på. Kom Sjøen. Ja, hold presset. Den her situation her. Så skal vi den her vej rundt. Og sammen i den anden situation der. Så du får bold, der er lige den højre venstre ben, og så kører den her vej rundt. Så du kan begynde at trække højre ben, som ikke er de stærke ben, slet ikke ind i banen. Blandt andet, hvis du har højre side, så er det fint nok. Helt til venstre ben, så er den rigtig vej rundt. Så får du trække ud, og så skal du spille lige op af. Og så rigtig pres, så løfter bolden. Ikke ind i banen, men bare løfter ud af. Så han måske rammer den, eller den bare kommer længere rundt. Det er sådan fint ud af. Ja, det ved jeg godt. Det er ikke en fjerde fra en fuld, der vel. Ja, Blue kan han lige ryggen. Ja, og han er også lige op. Ja, det kan godt se. Der er hårde afleveringer. Han har kørt. Ja, kom igen, det er godt spille her. Godt set, Børsen. Kom, Luke, vi vender rundt. Den der bold, Simon har lavet fra det. Ja, lige præcis. Det er sådan ting, kæmpe aflevering. Jeg skal ikke gøre det. Og han har kørt. Ah, det er ordentligt i fødderne. Kom, Luke, så vender rundt i fødderne. Kom, bliver stoppet. Godt, Jonas. Lad ham nu selv. Kom igen. Kommer en lille pres. Ja, han har kørt. Kom, Luke. Kom så, Luke. Hey! Han smider sig sgu da ikke ned med vilje, dommer. Sådan der, Mark. Og læg der. Læg af. Og lige op. Og vend rundt. Og kom vilje. Ja, det er også i orden. Ja, lyd på! Han er alene. Kom, Luke ind af. Ja, det er godt spil her. Kom. Og helt ud. Kom, Jonas, han helt ud. Videre. Kom igen. Kom, vi bruger tiden. Bakke noget mere, Oliver Morten. Ja, vi har godt set derinde hvide. Godt spillet derinde. Oliver har, det er fint der. Jonathan. Kom, Oliver. Godt, Sjøen, kom igen. Kom, Simon skubber helt op. Jonas, så skal vi helt ind nu. Helt ind til Oliver, så han skubber længere over af. Så må vi ind. Ja, vi skal lige prøve at se her. Ballet, vi vil lige op og fortælle, hvor mange andenholdsspillere der er. Hvor? Bare lige gør.
Kom Jonas, ja. Kom Luke. Kom midtbane, kom midtbane. Godt, kom ned næste. Kom Jonas, kig på bolden. Kom Oliver. Kom Luke, du skal løfte, du skal løfte. Willy er der, det er også godt. Han ligger. Og Willy han er. Hold frem. Kør nu Luke, kør nu Luke. Han kommer højere om. Kom nu. Videre Luke, videre Luke. Sådan. Videre. Kom igen, Luke. Sådan der, yep. Og vi kigger op. Kom Jonathan. Det er orden, vi får den. Kom Jonathan sparker. Hvad lavede Luke for? Start. Ja, skal vi høre. 8 op. Okay. Vi tager dig op, Mike. Hvad? Vi tager det ind. Knap så til en. Kom igen, Børs. Du havde også god tid til at få trykket ordentligt, ja. Ja, det. Så Jørgen, kom vi vender om. Okay, Frank. Det kommer, Jonas. Det kommer. Kom ikke til Sjøen. Okay. Vi har snakket om, når Frank er ved, han er alene. Han er lille, ham der. Godt spil. Og trykke Willy. Kom så. Ej. Fanden. Godt spil her, godt spil. Kom igen. Willy ligger fra til Jonas. Kom her. Godt fejl. Vi får frisparket, det er ordentligt. Ja, Frank. Jonathan, du går og sparker. Men lige, hvis du lige kommer ind, så er mere lys på den. Oliver Morten frem. Skal du klare dig over? Ligger tilbage. Næste gang. Det var dejligt, han fik nok. Oliver, kom over bagved. Kom til, Jonas! Kom, følg op. Tak. Det var 6 Ja, gjort. To. Og ind og tryk. Ja da. Kom, det er gjort. Kom, vi bruger tid. Kom hurtigt, Oliver Morten. Returen, der står rigtigt. Det er trods for os nu. Kom, Luke. Willy længere ned og løft den. Frank er der. Se nu, han kommer. Kom igen. Der er ingen, der snakker. Sådan er Frank. Kom videre, Frank. Videre, Frank. Kom, Jonas. Kig på den sådan der. Godt det der. Sådan, Jonas. Super. Ryk. Vi skal sgu snakke Kom derinde. ned her, Morten. Men lige. Den herovre. Den herovre. Den første kamp her. Så der kommer i hvert fald sådan, kommer til næste kamp. Måske en til, så er vi lidt flere end den anden. Jeg kommer ikke ind. Nej, ikke den her. Hvad er det? Jeg tror, jeg over. Kan jeg? Godt derovre, Sjøen. For lang tid.
Ja, vær stadig, Jonas. Kom ud på kant. Og der ryk på med det samme, ryk på med det samme. Og tag nogle meter. Kom, vent nu. Kom, Willy. Kom, Jonathan ind. Kom igen nu. Kom, Du presser, kom nu. Sådan. Balance. Hej. Hurtigt, ryk. Kom nu lige her. Jeg kan ikke være, der var 10 minutter eller sådan noget. Mike, hvor lang tid tilbage? Kom igen. Opmærksom på de der sideskift. Jeg spillede 11. Kun spille 11. Hvad? Nej, kun spille 11. Ja. Det hedder, I kommer lige op og varme op. Nej. Og så sender jeg nok, hvis man næsten spiller herfra, på hold på det over, så det er hyggeligt. Så er jeg med i næste kamp. Ja, vi bliver nødt til at så vi kan komme op og varme op her. Peter Simon også spille for dem. Ja. Læg af. Jeg har din ryg. Aldrig den der vej. Kom nu. Se det. Kom med. Og følg ham, Frank. Gå nu til den over. Og i fødderne. Han har ryg på med sammen. Kom igen. Kig på bolden, Lone. Nej, jeg er ikke lige her, fordi vi kan ikke komme ind. Vi starter først. Kig nu, drenge. Kig Kom, nu. Vilja, læg af. Og så... Kom, Willy, så skal vi slippe den. Kig på bolden. Og bare skærmen ud. Kom igen, Willy. Ellen, så giv luk den første gang. Du render rundt, det er fint nok. Et træk, ind midt på. Luk, kom lige hurtigt. Kom hurtigt. Det var i første meter, ikke så? Ja. Så husk det. Du skal bare lige lave det der. Kom, Jonas, bare følg det, Jonas. Jonas, så falder du ind. Godt, Oliver. Jonas, lige snart Oliver han kommer ud, og han giver lyd, så træk ind i banen, og så tager hans plads. Kom, Morten, fokus her. Kom over mod Frank og Willy. Kom her, nu skal vi op og vinde Luke, op til den. Kom igen. Oliver her. Det er ordentligt. Kom, Morten, vi skubber over her, Morten. Længere op. Tag på meter. Kom, Børs, tak igennem. Kom, Willy. Jep, der kommer vi. Kom, Jonathan. Op og pres. Willy op og pres. Simon helt op. Kom midtband, skub op. Kom, Børs. Jeg kommer der og tager til dig og læg den af. Jonas er der. Se Frank. Og i fødderne. Ja, det er ordentligt. Og Jonas helt ud. Kom, Willy. Og han har kørt. Og stik ham, Luke. Spil. Ej. Ja, videre. Kom, Børsen op igen. Kom, Schön.
Og kig op, kig op. Det var synd. Kom igen, spil det nu helt over. Godt, Simon. Godt, Simon. Klippe. Ja, vi får det. Børsen går og spark Morten og Oliver frem. Kom lad. Børsen sparker. Børsen sparker. Simon tilbage. Kom Simon helt tilbage. Kom over med Oliver og Morten. Følg op! Vi står bare og kigger inde. Og ryk på, ryk på. Løb begge to. Og Morten, tag nogle meter. Tag nogle meter. Luka. Ja, kom igen, kom igen. Kom ind og stå rigtigt. Kom midtbane, kom midtbane. Jep, først, kom ind, stå stille. Kom syn på ham, og Oliver bakke. Kom Elveren bagved. Kom. Få den væk! Det er godt. Hjælp afsted, Luke! Afsted, Luke! Tempo! Og der ryk bagfra, ryk bagfra. Løbet! Ja. Kom nu, Prik videre, Willy. For fanden. Ja, og vi vender rundt. Kom, Willy. Luke, vend rundt, Luke, vend rundt. Kom videre. Kom her, skal jeg med over? Hvad? Kom med. Vil du med over? Ja, hold op. Ja, den har I styr på. Har de det? Kommer over lige om lidt. Her tager jeg. Oliver har en bold med, fint. Nej, så tænker jeg. Nej, ikke ind i banen, Jonas. Altid tænke ud af. Kom. Og prikken. Willy, kom, Willy. Lige sæt sig nok. Kom videre. Kom videre. Hold, Jonas, hold. Ja. Ja, sådan der. Markus også over. Hvor er de nu? Hold det der. Det er Markus, og det med de. Ja, de går med. Nej, de ser det. Den ned. Nej. Kig op. Og vi bakker. Kom til Simon, kommer der, Simon. Hvad? Nej, vi er 8. Hvor mange er de? 3, 6, 7. Er vi kun 7 derovre nu? Nej, vi er 8 med Felix. Der er 8, ja. Og 9 med mig. Tag den med, Frank, tag den med. Og ryk på. Markus og Malik. 5 minutter. Kom. Og Willy er afsted. Så får en look.
Kom nu, kom nu. Og hold, ryk på. Kom Sjøen. Godt Oliver. Det er on Oliver, ellers så lige den til dig. Se lige. Kom ud med Luke. Anders. Kom Willy. Prik. Kom nu. Der står. For fanden løber han ikke på den? Kom igen. Så. Ja, det er oppe i... Har vi tæt på noget med deres trøje? Så er de trøje hver. De 3. Og lige tager på. Så det kan blive... 200 meter, Simon. Kom nu. Godt, Simon! Sådan. Synd, jeg ikke lige fik den med. Kom igen. Kom igen, Sjøen op igen. Op og gå på den, Sjøen. Hvad så? Kan du godt? Tag det stille og roligt, det er bange for, at det er tag ned, og så det er lige, og så snakker rigtig meget om morgenen. En af du må ikke begge ud, det er sådan, en af flere går op, og så lige tage ned. Ellers bare videregive, hvis der kommer nogen, der står op, og så videregive den med det samme til i midtbandsspiller. Bare kalde det noget, hvis det er. Hvad så? Så kommer Ja, kom Luke. Ryk på. Ordentlige afleveringer. Ja, det er også godt, Frank. Det er godt. Kom igen. Kom brug tiden, Frank. Ned og stå rigtig godt. Vi kommer langt. Sjøen, du søger bold. Sæt Simon Lars på holdkortet. Nej, på top. Hvad? Han er på top. Nej, han skal... det er dem, der starter. Du skal Simon ikke starte. Nej, han spiller nu her. Men skal Balle også spille? Ja, de 3 der. Okay. Og gør banen bred. Godt, Jonas. Sådan. Kom, Willy. I fødderne. Kom, Willy. Bliv ved. Bakke, Jonas. Opgiv det. Går. Jonas er der. Kom nu. Godt, Anders. Kom, Luke. Jeg sætter dem videre. Han kommer lige i ryggen på dig. Kom igen. Vend om sig. Kom til sidste her. Sidste minut. Kom, Sjøen tæt på. Han kommer her. Sæt dig igennem, Sjøen. Sådan der. Vi får den. Super. Kom, sikkert. Tæt på meter, Jonas. Og tilbyder. Ja. Jonas. Kom, ryk på. Kom, sikkert. Vi løber op i midt. Kom. Kom, bank. Det er ført. Kom, løft. Kom igen, vend om. Børsen ned og stå igen. Det er så langt. Kommer her, Olli. Ja. Ja, bare stadig, Luke. Jonas, han er der. Jonas, han er stadig. Løfte den. Læg nu presse, Willy.
Ellers I klar for kamp.